Hvad? Ej, der er en mini zombie. Åh, jeg står bare og kigger på potions rulle nu. Ej, nu samlede jeg noget af dit fars flæsk op. Det må du undskylde, jeg skal nok løbe. Ah, okay. Hvad så sammen? Og hjertelig velkommen til endnu en ny video inde i Minecraft. I dag så sidder vi og spiller noget helt nyt. Og jeg ved ikke helt om det her det er noget som jeg har lyst til at se, men det var noget som jeg lige følte for at optage. Og det var noget som jeg lige sådan synes var sjovt, fordi at jeg har nemlig set det rundt omkring på YouTube. Jeg har set en masse store YouTubere spille det. Og derfor så tænkte jeg at det kunne simpelthen være rigtig sjovt at selv prøve det. Fordi jeg har aldrig nogensinde været den der store Lucky Block freak. Så der afslører jeg allerede, hvad det var, vi skulle lave i dag. I har nok også læst det på titlen. Men i hvert fald, vi skal spille noget med noget Lucky Blocks i dag. Og jeg står lige nu inde i et helt nyt biome, som I nok aldrig har set før. Og det skal jeg nok forklare om lige om lidt. Men allerførst, inden vi lige starter, så skal vi selvfølgelig lige hurtigere dagens subscriber. Og dagens subscriber i dag, det er en, som der hedder Sif og Nana, som har skrevet, glæder mig til at se din video. Elsker Dudex-familien. Og det er jeg super, super glad for, at du gør. Jeg er super glad for, eller jeg ved ikke, om det er to personer. Det må det næsten være. Jeg er super glad for, at I elsker Dudex-familien. Og jeg håber selvfølgelig, at I er en del af det. Hvis du sidder derude, ikke er en del af Dudex-familien, eller Dudex-army, eller hvad man nu vil kalde det, så skynd dig ned og abonner på kanalen. Det vil i hvert fald være super, super fedt. Fordi så har du nemlig chancen for at poppe op, ligesom Sif og Nana lige gjorde, som en dagens subscriber. Man har muligheden for at få et shoutout, så skynd dig ned og subscribe, hvis du er ny. Og hvis du godt kunne tænke dig at være en del af den her familie her. By the way, så har jeg også lige udgivet en merchandise. Jeg ved ikke, jeg har snakket om det før i nogle af mine videoer, men i hvert fald til jer nye, der kigger med. Jeg har udgivet noget merchandise, så hvis I kunne lyst, eller hvis I kunne have lyst til at tjekke sådan en her t-shirt ud og nogle hoodies. Man kan også få popsockets og musemotter. Hvis man gerne vil tjekke det ud og godt kunne tænke sig noget af det, så kan man altså finde et link lige nede i beskrivelsen til min merchandise, og så kan man gå ind og tjekke vores hjemmeside ud. Det er både Dudex og MC Kit Pro merchandise derinde på siden, men vi ved godt, at Dudex merchandise, det er det fedeste. Men i hvert fald, jeg vil ikke snakke mere. Vi skal i gang med noget Lucky Block i dag, og jeg har faktisk... Jeg har installeret nogle forskellige mods. Den første mod, det er selvfølgelig Lucky Blocks. Jeg har prøvet at få nogle add-ons på, fordi med add-ons, der kan man få alle mulige sindssyge ting i Lucky Blocks. Men det har jeg ikke fået til at fungere endnu. Hvis der bliver stor stemning for, at jeg skal prøve det, så må jeg gerne smide den her video et like. Fordi så ved jeg, at det er noget, jeg gerne vil se, og at jeg skal prøve at eksperimentere med nogle forskellige måder at lave de her Lucky Blocks videoer på. Men i hvert fald, jeg vil gerne se noget hype omkring den her... den her video her, hvis vi skal lave det igen, hvis det giver mening. Jeg håber, at det giver mening. Men i hvert fald, så smid gerne et like, hvis I gerne vil se mere med nogle Lucky Blocks. Halløj. Men i hvert fald, jeg elsker Lucky Blocks, og jeg tænkte, at vi skulle prøve det i dag. Og derfor så har jeg downloadet selvfølgelig modden Lucky Blocks har jeg downloadet. Men jeg har faktisk også downloadet en anden mod. Og den mod, det er noget, der hedder Biomes O'Plenty. Og det vil altså sige, at nu er jeg lige kreativ, kan I nok se. Men der er altså nogle forskellige biomes. Det ser ud til, at der er en normal skov. Nej, den er ikke helt normal, er den? Den her skov er ikke helt normal, tror jeg. Men der er i hvert fald, altså selvfølgelig der er der alle de normale biomes med. Men der er altså også nogle her sindssyge biomes som dem her. Og nu tror jeg lige hurtigt, at jeg laver sådan noget set world spawn, sådan der. Fordi så kan vi nemlig bare lige skrive kill, og så kan vi komme herover igen. Men i hvert fald, der er nogle forskellige biomes, der er nogle forskellige træer, der er alt muligt nyt. Og derfor så tænkte jeg, at det kunne da være meget sjovt at prøve at have den med i Lucky Blocks og prøve at lave nogle forskellige challenges eller et eller andet med noget Lucky Blocks. Men prøv at se, der er en masse forskellige biomes. Er det her nogle nye dyr? Nej, det bare kører. Okay, jeg er bare lidt dum. men i hvert fald, der er nogle forskellige dyr også, som der er nye, ved jeg. Der er nogle guldsmede og sådan noget. Og nogle nye biomes. Så i hvert fald, det er mega cool. Men vi dræber lige hurtigt os selv, fordi så kommer vi tilbage hertil. Og så prøver vi lige hurtigt, så kan vi lige gå i game mode 0. Fordi jeg har nemlig noget inde i den her kiste her. Og det har jeg glædet mig til. Fordi der er nemlig nogle forskellige ting, som man kan med Lucky Blocks. Og det prøver vi lige hurtigt at tage et kig på nu. Der er i hvert fald nogle forskellige ting her. Jeg tror lige hurtigt, vi tager armoret på først. Det er en rigtig, rigtig god idé, når man har med Lucky Blocks at gøre. Fordi de kan godt skade rigtig meget. De kan også give gode ting. Det er lidt forskelligt, eller det er det ikke med, fordi der er nemlig normale Lucky Blocks, og så er der også nogen, der er meget heldige, og nogen, der er meget uheldige. Så det har vi altså også nogen af. Så har vi også nogle Lucky Potions, eller det her det er sådan god held potions, good Lucky Potion. Og så har vi nogle normale Lucky Potions, og så har vi nogle rigtig dårlige Lucky Potions. Det er kun dårlige, det her. og så der ligger der nogle diamanter, det ved jeg ikke lige, hvorfor der gør. Men i hvert fald, vi har nogle Lucky Blocks, vi skal prøve i dag, og det glæder mig rigtig meget til. Jeg har spillet lidt Lucky Blocks før, men det var for det meste challenges sammen med MC Kit Pro, og det er ikke rigtig noget, som jeg har lavet alene før, og det er ikke noget, jeg har prøvet at eksperimentere med selv. Så nu har jeg simpelthen sat mig lidt ind i de her Lucky Blocks og sådan noget, og jeg tænkte, at vi skulle prøve det lidt i dag. Så i hvert fald, jeg glæder mig til det, og jeg håber også, at I glæder jer til det. Jeg ved ikke, skal vi lige sige... kan man skrive skrådstreg day, og så siger vi time set day.
Det er bare lige sådan så, at... sådan der. Det er bare lige sådan så, at der ikke er helt mørkt for jer. Det håber jeg selvfølgelig ikke, der er. Men jeg tænker, at vi løber lidt ind i skoven, og så prøver vi at sætte nogen af dem her. Og så må vi se, hvordan det går. Jeg håber, det kommer til... der står en zombie der. Okay, vi løber lige lidt væk fra den. Men den brænder jo så også ihjel her om lidt. Men i hvert fald, vi sætter nogle lucky blocks, tænker jeg. Og er vi klar til at sætte nogle... Måske skal vi prøve dem her... Nej, dem tager vi til sidst. Det er til aller sidst. I hvert fald, vi prøver at sætte en normal en, og så prøver vi at se, hvad der sker. Okay, vi fik en masse potions. Okay, vi fik en masse unlucky potions. Fair nok. Dem kan vi også prøve, men lad os lige prøve at se. Vi skal lige væk fra den der, den er lidt irriterende. Sådan der, vi prøver igen. En sadel, der var faktisk to. Okay, vi fik nogle sadler. Jeg kaster altså bare lige væk igen, alt det vi ikke kan bruge. Det vil sige, alt sådan noget, der ikke har våben, alt sådan noget, der ikke har armor og sådan noget. Det kaster vi altså væk igen, for det er der ingen grund til, at det fylder. Okay, guld, det kan vi godt bruge. Det, guld, det er godt at have. Lad os prøve at se, hvad har vi ellers? Der er en villager. Hvad kan vi få med ham? Og man kan få et hero-svær. Man kan få en hero-bue og en hero-fiskestang. Hold da op, en potion. Wow, der kommer en. Ej, der er en mini-zombie. Jeg står bare og kigger på potions. Rulle nu. Ej, nu samler jeg noget af dit fars flæsk op. Det må du undskylde, jeg skal nok løbe. Okay. Okay, kan vi lige... Jeg har altså ikke noget svær. Jeg bliver nødt til at flygte fra ham der. Vi bliver nødt til at have et svær. Vi skynder os. Giv mig et svær. Det var bare overhovedet ikke svært. Det var kyllinger. Vi er bort. Nu er der kyllinger. Ej, okay, han er bare efter os. Der er ikke noget at gøre. Der var noget armor. Vi har allerede sådan en der, tror jeg. Har vi ikke? Nej, det, okay, det har vi ikke. Den kan vi godt lige hurtigt tage på. Her, tag min gear. Tag det på. Og så løb væk fra mig igen, tak. Lad os lige se. Der er noget bedre gear. Ej, okay, han er godt nok irriterende, ham der. Han løber bare efter os. Det er da godt nok træls. Hvorfor brænder han ikke? Hvad er det her? det er sådan en, hvor man skal kaste noget ned i. Au. Okay, jeg skal lige hurtigt. Okay, kan vi nakke ham sådan her? Okay. Vi prøver lige at se, om vi kan nakke ham sådan her. Det var da godt nok irriterende, at han skal stå der og være sådan en plage. Kan vi ikke lige få ham? Så, hvor hurtigt tror I, han dør ham her? Har han ikke kun 8 liv? Skal vi så ramme ham 16 gange eller sådan noget? Wow, slap af, mister. Au, okay. Ja, ned og drukne. Så, kan du lære det. Så, okay. Sådan der, han døde. Okay, vi fik et achievement. Bum. Okay, ikke flere plageånd til mig, tak. Nu prøver vi lige hurtigt at smide den her i, og så må vi se, hvordan det går. Bum. Vi fik kartofler. Okay, fair nok. I det mindste var det ikke TNT. Eller, det skal jeg ikke sige for hurtigt, tror jeg. Fordi det kan der hurtigt komme. Vi tager lige hurtigt det her på. Det er en lille smule... det er hero-tøj. Okay, cool nok. Lad os prøve at se, hvad kan vi ellers få? Vi kan få sådan en her. Okay, det skal vi ikke rigtig bruge. Nå, hvad har vi ellers? Wow, det var højt i mine ører. Hold det. Lol, okay, vi fik et svær nu. Det var godt. Vi fik også en bue. Vi har bare ikke rigtig nogen pile. Og vi fik en bue der. Okay, godt så. Så har vi lidt at lege med her. Så hvis der er nogen, der kommer ind, så kan vi bare slå dem. Hatcha! Hvad kan det her svært? Wow! Blev den lige brændt? Nej, det gjorde den ikke, for det blev ikke rigtig brændt, det der kød der. Wow, okay, den... Det her svært kan alt muligt sejt jo. Lol, hvad kan den mere? Slam? Okay, der kunne den ikke noget. Wow! De er mega sjove, de her svært jo. Jeg tror også, buerne er så sjove. Jeg har bare ikke nogen pile, det er lidt ærgerligt. Kapow! Lol, så kommer der bare kyllinger. Hvad kan den mere? Den kan alt muligt jo. Okay, den er faktisk lidt sjov, den her. Den... LOL, ej hvor cool. Okay, mere. Vi skal lige nakke en masse dyr. Vi skal faktisk have noget mad efterhånden. Det er ikke så godt. Vi prøver at gå lidt videre med de her lockyblocks, uden at blive alt for meget distraheret. Så lad os prøve at se, hvorfor kan vi... There's your problem. Ej, det er ikke godt, for der er en bedrock, og den kan vi ikke smadre. Okay, fair nok. Hvad kan vi mere få? Der er en kiste. Okay, det ved jeg ikke lige, det er fair nok, der kommer ikke TNT ned, ej det var meget godt. Okay, lad os prøve at se, hvad kan vi ellers få, vi kan få sådan en her. Okay, vi fik pumpkins, kapow. Den skal lige dø på sådan en sej måde, det gjorde den så ikke. Fedt svær, der er med mig, når jeg har brug for den. Der var en masse hunde. Apropos hunde, så hørte I nok lige min hund gø i baggrunden. Det var lidt pudsigt. Det var som om min hund bare kunne gætte, at der var hunden inde i Minecraft, og så bare kunne se igennem min dør, og så... okay, min hund er magisk. Cool. Mad! Det var lige det, vi havde brug for. Super! Sådan der, masser af mad. Eller der var ikke masser, der var 5 bøffer, og så nogle rå nogen. Men vi skulle i hvert fald bare lige bruge noget mad, så vi kunne regenerate. Sådan der. Der er en different potion. Heroes potion. Den kan vi godt bruge. Bum bum! Hold da op, er vi usynlige? Vi er usynlige, lol. Okay. Cool nok. Lad os se, hvad kan vi ellers få? Vi kan få sådan nogle her. Nej, det har jeg ikke rigtig brug for. Okay. Der må gerne komme sådan noget lidt sjovt noget, nogle af de der strukturer, eller sådan, hvad kan man sige,
Hold da op, der er en masse potions. Okay, well, vi har en masse potions efterhånden. Åh, hold da op. Er de her onde eller sådan noget? Det ved jeg ikke, om de er. Nej, den er ikke ond. Er de her onde? Wow. Wow, au. Okay, det var et uheld. Det var mig. Det var min fejl. Min fejl. Jeg kom til at slå med sværet, som jeg ikke kan finde ud af at styre. Det må jeg undskylde. Kan man hoppe højt på det? Nå, nej, det er fordi, at... Lol, det er sådan noget... Lol, det er sådan nogle blocks, sådan... Nå, det er sådan noget sumpet noget. Okay, cool, nej. Well, det tror jeg lige hurtigt, vi hopper væk fra. Så væk fra det. Vi står faktisk også i en sump. Sådan en mærkelig sump. Åh, der er nogle sjove træer herovre. Det skal vi lige over til. Kan vi komme derover? Vi kan faktisk hoppe på de her åkander. Kan man hoppe på de der små nogen? Det kan man også. Okay. Okay, vi laver lige parkour over på den anden side af sumpen. Det går ikke så godt, fordi vi kan ikke komme hele vejen over. Derover og derover og derover. Ja, ja, det kan vi godt nu. Sådan, hvad siger jeg lige til mine parkour skills her? Bum bum. Så kommer vi over til den her mærkelige skov her. Lad os lige se, hvad vi kan få herover. Eller vi kan i hvert fald sætte nogle lokkeblocks, tror jeg. Bum, lad os se, hvad får vi? Vi fik nogle blomster, okay. Det er altså et lidt kedeligt terræn, det her. Og en masse redstone, det gider jeg godt nok ikke samle op, fordi der... Hold da op, nej tak. Det lader vi bare ligge. Alt det, som vi ikke kan bruge, det lader altså bare ligge. En lucky chicken, kan vi slå den ihjel? Hold da op, den er... Det ved jeg ikke lige. Hvorfor var den lucky? Det forstår jeg ikke lige. Nå, lad os prøve at smadre en. Okay, en masse de der undervandsting. Var det den sidste? Det var den sidste. Vi fik et ur. Okay, you're wasting your time. Vi spilder vores tid. Ja, yeah, okay. Well, jeg tror, vi prøver de her very lucky og very unlucky. Nej, unlucky og very lucky. Det var det, jeg mener. Måske skal vi tage very lucky først. Fordi det er jo de... Det er jo de nemme, og så tager vi de der meget uheldige nogen bagefter. Så jeg tænker, at vi sætter en very lucky der. Hvad var det? Vi fik en hero fiskestang. Sådan der. Og den næste very lucky, det er... Yes, sådan der. Noget gear. Lige hvad vi kan bruge. Så, okay. Det der, det kan vi ikke bruge. Bum. Og fiskestangen, den gemmer vi herop. Nu har vi så de her meget uheldige blokke, som vi skal prøve at sætte en gang. Er vi klar på det? Bum. Og kapow. Hvorfor var den uheldig? Nå, det er 80% chance for noget uheldigt. Det kan være det, der det var en af de gode ting, det ved jeg ikke. Lad os prøve igen. Okay. Ja, lad os prøve at se. Bum. Ah, okay, okay. Vi skal væk herfra. Ja, vi var. Mit death wish came true. Okay. Mit dødsønske, mit ønske om at dø, det blev gjort til opfyldelse, eller hvad? Jeg havde altså ikke haft noget ønske om at dø, men fair nok. Så siger vi det. Lad os prøve at se. Nu har vi en masse af dem her. Lucky potion. Vi skal lige... Okay, der er noget good. Der er noget dårligt. Dårligt, dårligt. Nå, der er bad lucky, og så er der lucky... det ved jeg ikke. Okay, lucky. Lucky potion. Good lucky. Okay, jeg tænker, at vi tager de normale. Bum, der var noget gear. Vi har faktisk også et svært, men vi har det i forvejen, så jeg kan ikke rigtig bruge det til noget. Vi kaster det væk. Bum. Og så har vi nogle flere. Bum. En masse potions. Sådan der. Lækkert. Bum, bum, bum. Masser af XP. Og det kunne vi kun have brugt, hvis vi havde samlet de der bøger op og internment-ting, noterne, som vi fik tidligere. Men det gjorde vi ikke. Så det er lidt ærligt. Ah, okay, okay. Ah, okay. Det er ikke godt, det her. Så, nu skal I dø. Oh, det var... Wow, what? Okay, det er altså et sindssygt svært, det her. Bum. Ej, nu brænder jeg igen. Det er altså ikke helt godt, det her. Hvor blev alle de andre zombier af? Begyndte de bare at brænde alle sammen og dø? Nå, de er her. Der er nogle edderkopper også. Haha, så blev den kastet op i luften. Wow. Ej, hvorfor har den så mange liv, den her? Wow, det er bare sådan en parkour-edderkop. Okay, fair nok. Ej, så brænder jeg igen. Jeg er godt nok dårlig til det her, kan jeg mærke. Der er en til der. Pow. Så kan vi også lige prøve det her svær her. Vi kan desværre ikke rigtig prøve buen, for vi har ikke nogen pile. Det er lidt ærligt. Men sådan er det jo. Kapow. Ej, nu kommer jeg til. Så blev den kastet op i luften. Hvor blev den sidste? Var der ikke en til? Nå, det kan godt være, der ikke var det. Nå. Well, så har vi også prøvet sværet lidt af. Lad os se, hvad vi mere kan få. Jeg hopper altså hernede igen. Vi prøver at... nej. Nej. Den er ikke god, den her. Sådan. Nå, der skete ikke så meget. Well, det var snilt. Nemt nok. Well, vi prøver igen. Kapow. den var ikke helt... Lol, der faldt tomater ned. Nå, den var ikke helt så heldig, den der. En masse svær, men var det pil? Det ved jeg ikke, jeg hørte bare en masse pil, jeg ved ikke om jeg skulle høre det. Lol, der kom de igen. Okay, fair nok. Det forstår jeg ikke helt. Der er en masse gear, der kan vi ikke bruge så meget. En slime. Du skal lige dø. Sådan der, snilt. Bum. Cookies og sukker. Bum. Masse potions. Lækkert. Bum. Slime igen. Dø. Ej, den er faktisk meget nemmere den her, i stedet for at vi skal smadre en lucky ball. Wow. Okay. Det var ikke helt med vilje.
Nu gik der skovbrand. Det var okay, det var ikke mig. Det var ikke mig. Det var en det var edderkoppen. Det var altså ikke mig. Okay, nu er vi i et andet biome. Lol, det har vi set før det her. Det er for normal Minecraft, men der er nye blomster med og sådan noget. Okay. Well, vi kaster en til. Yay, flere af dem her. Mere XP, det er godt. Okay, nu er vi an. Ej, nu bliver det snart nat. Det er nat. Okay, det er ikke godt det her. Så overlever de der zombier jo, hvis de kommer og sådan noget. Lol, hvad sker der lige der? Så står der bare fire. Hov, hvad har jeg gjort? Nå, sådan der. Så står der bare fire får sammen og snakker. Det er som om, det er sådan en eller anden hemmelig gruppe, der prøver at snigmyrde mig. Hvad hvis det er? Okay, vi løber hurtigt væk. Vi løber over til de her store træer her. Vi løber over til de kæmpe træer, som der står herovre. Det er nemlig et sjovt bare. Der er en slime. Vil du lige dø med mit seje svær her? Kapow! Kapow! Så gik der lige der, hva'? Hvad siger du så? Du er ikke med vilje, du er ikke mig. Okay, det var mig. Okay, lad os lige se. Den kan jeg ikke mere. De andre, de er døde. Okay, fair nok. Vi prøver nogle good lucky potions. Bum. Den var jo snild nok. Hvad er der ellers? Der er noget potionværk og en masse kaniner. Okay. Det er det alt sammen godt. Er det ikke bare sådan 100% godt? Det er 100% godt. Okay. Så det er bare alt det gode. Alt det dejlige gode. Nu bliver der altså mørkt, fordi jeg ikke har den der potion med. Lol. Der var en masse kage og sådan noget. Okay. Bum. Hvad er det? Lol. Jeg kan ikke se noget overhovedet. Jeg kan ikke se noget. Hvad er det? Det er bare en masse røg. Nej, det er da ikke godt. Det døde man jo af. Eller det mistede man lige af. Det forstår jeg ikke. Nå, vi hopper over til det her får der. Så kan vi lege lidt med ham. Værsgo. Hey, du fik en ven. Sådan der. Okay, kan vi ride på? Ja, rolig nu. Vil du have en cookie? Hvad vil du så have? Jamen, jeg har ikke noget, du kan spise. Vil du have sådan en her? Nej, det vil du heller ikke have. Jeg forstår altså ikke. Hvad vil du have? Der ligger en masse ting herover. I må altså undskylde, hvis jeg sådan hoster lidt en gang imellem, og jeg har lidt ondt i halsen. Men det er fordi, jeg... Nej, nu forklarer jeg det. Det er fordi, jeg har lidt ondt i halsen. Det er fordi, jeg er en lille smule syg. Det må jeg altså undskylde. Kan vi ikke give ham noget af det her sukker? Jeg fik noget sukker på et tidspunkt. Kan jeg? Gør jeg ikke det? Der ligger noget sukker der. Haps! Åh, mand, så samlede jeg alt det her op. Det gider jeg altså overhovedet ikke have. Sådan der. Væk med det. Og væk med det. Og væk med det der, og den, og den, og sådan der. Så kan han få noget sukker, og så kan han blive lidt glad, og så kan han blive min. Han kan blive min hest. Det må han meget gerne lide. Hvad samlede jeg op der? Det ved jeg altså ikke. Jeg samlede noget cartail op. Det ved jeg ikke lige hvad. Nå, her, du kan få en masse sukker. Jeg tror vi deler det op sådan her. Så, er du glad nu? Ja, han er glad. Yeah, det er min hest nu. Sådan der, så kan vi bare lige kaste det der væk. Værsgo, du får ikke mere sukker. Du er sikkert allerede mega overgivet. Nå, vi har altså en hest nu, så det er jo godt nok. Så har vi også nogle venner. Det har vi ikke haft før. Skal vi lige slås med dig, hva? Skal du lige slynges op i luften, eller skal du lige... Ja, du blev faktisk slynget op i luften. Så kan du lære det. Og der er en mere her. Skal du også lige dø på en eller anden sej måde? Det skulle du ikke, du skulle bare dø normalt. Fair nok. Good luck potion, bam! Flere kaniner, bam! Okay, kage. Og en masse potions, okay. Og en masse hjerter, juhu! Vi kan godt lide hjerter. Så har vi noget normalt lucky potion. Der er flere hjerter. Flere kaniner. En masse potions. En hest. Ej, jeg har altså ikke noget sukker til dig desværre. Er det det her der skader? Jeg ved altså ikke om det skader. Gør det? Det ved jeg altså ikke om det gør. Der skete ikke noget. Det var bare en røgsky. Okay, fair nok. Det ville også være lidt mærkeligt hvis det skadede. Hvis det var sådan en. Hvis det var en god lucky potion. Men det gjorde det åbenbart. Well, lad os lige prøve at se. Nu kommer jeg til. Fik jeg night vision. Okay, 2 sekunder, det var sådan lidt træls egentlig. Jeg kunne godt bruge det i rigtig lang tid. Men desværre, nej. Du får mega mange venner. Tænk at du kan få så mange venner. Du er en hest, jeg har ingen venner, altså. Hvad sker der her? Okay, well, vi prøver. Nu skal vi over til de her. Og de bliver sjove, tror jeg. De bliver rigtig sjove. Men nu løber vi altså lige for vores hest. Sådan er det. Unlucky. Au. Unlucky. Okay, den er sådan lidt kedelig, den her. Nej, hvad er det her? Hvad er det her? Det er en sort sky nu. Den ser ikke god ud. Skader den? Den skader altså. Jeg aner ikke, hvad der sker. Okay, det er lidt uhyggeligt. Nej tak. Bam. Endnu en sort sky. Mister man liv af den eller sådan noget. Nu står jeg altså midt inde i den. Der sker ikke så meget. Nå, well, den er godt nok ondt, hva'? Der var en slime. Den er også rigtig ondt. Jeg synes ikke, de er så uheldige, dem her. Den ser lidt uheldig ud. der er lava der. Okay, det skal vi lidt væk fra, tror jeg. Det er lidt farligt. Okay, bum. Ham kan vi godt nakke. Au, det kunne vi ikke. Nej, nu, jeg håber ikke vi dør. Sådan der, det gjorde vi ikke, tror jeg. Men vi har fået ramt sådan, vi er blevet ramt af en potion. Det er ikke helt så godt. Lol, der går sådan en sej zombie herovre. Ham skal vi lige nej.
Hold da op, han blev godt nok slagtet for vildt. Nå, well, jeg mister liv hele tiden, og det er en dejlig dag, så det er jo godt nok. Jeg gider altså ikke løbe ned i alt det der sumpeværk. Bum. Wow, au. Hold da op. Kan du lige blive nakket på sådan en sej måde? Nej, det kunne du ikke. Okay, rip. Rip, mand. au. Wow, okay, jeg har ikke særlig mange liv nu. Det var ikke så smart, det der. Jeg tror, jeg skal kaste de der lucky potions lidt længere væk, eller unlucky potions lidt længere væk fra mig selv. Det er nemlig en lille bitte smule farligt. Tror I, det her det er farligt, den her sumpe ting her? Det ved jeg altså ikke, om det er. Mister man lige den? Det gør man ikke. Det gør man nemlig af nogen af de her vand her. Bum. Kapow. Lol, cool. Så spyrer jeg lige ild mod den. Nå, well, lad os lige prøve at se. Ej, der, de der sorte skyer der, der er simpelthen alt for mange af dem. Der er alt for mange af dem. Bum. Au, okay, bum. Flere af det der. Det gider jeg altså ikke samle op. Det er sådan lidt kedeligt. Bum. Så jeg lige mine reflekser der. Nej, jeg fik nausea, og jeg kan, jeg skal ramme en zombie nu. Åh, gud, altså, helt ærligt. Så, lol, der kom hjerp. Lol, cool. Jeg forstår ikke det der. Jeg forstår intet af det der. Nå, nu prøver vi dem her. Det er bad lucky potions. Det er nok det samme, tror jeg. Det var tæt på, at jeg blev brændt. Bam. Hvad? Der skete ikke noget, okay. Bam. Ej. Nå, det var de dårlige potions, det er rigtigt. Det var lige før, jeg var gået ind i dem. Det havde ikke været så smart. Nu løber jeg så over. Wow. Okay, hold da op. Det er godt nok en ulækker sump, det her. Okay, kan jeg lige slagte ham her? Det kunne jeg i hvert fald. Bum, bum. Jeg vil altså gerne væk. Prøv at se, hvor stor og klam den her sump er. Jeg skal altså ud af den, synes jeg. Jeg skal lige hurtigt ud af den. Og så bruger vi de... Okay, vi kan bare bruge dem her. Det var lidt dumt der mig. Åh, gud, hvorfor er jeg så dum? Okay, der er lige en slime. Vi skal lige have nakket den. Åh, jeg kan slet ikke ramme. Sådan der. Okay. Her, værsgo, creeper. Værsgo. Du kan se ond ud nu. Bliver du bange for den? Okay, det gjorde du ikke. Åh. Okay. Der kom kul ud, og der kom kyllinger ud, og der kom en TNT ud. Jeg ved ikke helt. Måske skal vi bare løbe herop i den mørke skov. Og så skal vi prøve at sætte de sidste, eller ikke sætte. Vi skal prøve at kaste med de sidste 6 lucky potions. Så bam! Okay, jeg får hele tiden den der. Og nu løber vi altså ind i den her klamme og grimme skov. Den er godt nok grim egentlig. Der var endnu en slime. Okay. Jeg tror at efterhånden vi har været. Ah, okay. Vi skal væk nu, vi skal væk. den var ikke så god. Bum. Ah, okay, okay, jeg skal... Måske skulle jeg bare lade være med at kaste med dem her, de sidste. Ej, jeg bliver nødt til det. Wow! Hvordan kom jeg herop? Lol! nu kan I ikke fange mig, mand. Jeg aner ikke, hvordan jeg kom herop, men det var godt nok sejt. Og nu kan vi kaste den sidste her. Det var godt nok dumt. Det var godt nok dumt, vi skal gå nu. Jeg tror, min boosten er kørt nu, så... Og vi tager de store træer. Nu bliver det dag igen snart. Okay, det er godt. Det har jeg brug for. Jeg har brug for dag. Fordi jeg er nemlig ved at dø. Og jeg har snart ikke mere mad. Og vi har faktisk ikke flere lucky blocks. Og vi har ikke flere lucky potions. Men i hvert fald, det var simpelthen den her video her. For i dag, jeg håber, at I har nydt den her lucky block video. Hvis I har, skulle endelig ned og smide et like. Fordi så ved jeg, at det er noget, som I gerne vil se mere af. Og så ved jeg, at jeg skal lave mere af det. Så gå endelig ned og smide et like. Hvis du er ny til kanalen, så husk at subscribe på den lille røde knap. Og så har du nemlig chancen for at blive dagens subscriber. Og okay, vi kan bare se det der lavatårn, der er i baggrunden, fordi at vi har sat det op i et træ. Det er cool nok. Men i hvert fald, husk at subscribe, hvis I gerne vil følge med på kanalen. Og så husk, at jeg har min merchandise shop nede i beskrivelsen. Så gå ned og tjek den ud. Det kunne være mega, mega fedt. Og ja, så håber jeg bare, at vi ses i min næste video. Hej hej!